Velkommen til Rigtig Kaffe. Mit navn er Morten. Jeg hedder Ida. Vi skal i dag i... Tre? Ja, eller tre. Ja, vi skulle faktisk have fire, men vi tænkte, den her Garcia Brea, den har den samme front i silver, som den vi har taget med her i black. Så vi tænkte, det kunne I nok godt forestille jer, hvordan det kom til at se ud. Lad os holde lidt mere nemt, så. Ja, jamen, jeg holder øje med kameraet. Ja, jeg holder øje med det hele. Jamen, lad os starte ud med Garcia Vigilo Black og Garcia Vigilo Deluxe. Kort fortalt, 1,5 liter vandtank, ret stor vandtank, med standard Garcia filter i. Stor rumsbeholder, 300 gram bølgebeholder for begge to, naturligvis keramisk garn. Væsentligste forskel ud over farven er, at Navigilo Black har sin funktion, som vi skal se også på Garcia Brea. Deluxen, Navigilo Deluxe, har også sin funktion, men der er det lidt mere automatisk. Der trykker man bare på den her knap, og så henter den selv mælken op inden fra en beholder eller fra en kop med mælk. Slangen skal bare ned og hente det op, og når man synes, der er nok, så trykker man på den igen. Tre indstillingsmuligheder på styrken, kaffestyrken. Foregår på Navigilo sådan her. Mild, normal, stærk. 6 indstillinger. 5 indstillinger på den keramiske kværn, gælder for begge modeller. Automatisk Carlton Clean program kan man aktivere her. Den skal nok lyse orange, når den beder om det, så trykker man der og følger i princippet bare det, maskinen beder ind om. Altså, når man bliver bedt om at trykke på den her knap, så lyser den, og så trykker man, og så kører processen. Garcia Brea, super lækker model. Meget kompakt, enkelt i designet. Mulighed for her at indstille også styrken i tre niveauer. Der har man så display med, og man har selvfølgelig også mulighed for at male kaffe, som man kan putte ned her, der følger en sted med. Fælles for alle tre modeller. Igen, super nemt at programmere doseringen. Jeg holder, hvis jeg ville have lavet en kop her, knappen inde. Og maskinen går i gang, den grønne knap i displayet lyser, jeg slipper den. Og når jeg synes, der er en rigtig mængde i, så trykker jeg på knappen igen, og så er den programmeret. Uanset hvilken styrke jeg så sætter den efterfølgende, så får jeg den samme mængde ud, og jeg kan altid ændre. Og det samme kan jeg gøre på knappen hernede. For Navigiloen er det fuldstændig det samme på de to kaffeknapper, man kan gå ind og justere det. Standard pre-fusion er der på, så den fugter lidt kaffen i, inden den går i gang med at trykke ud. Og lad os nu sige, at det synes jeg ser meget fornuftigt ud, det der, så trykker jeg her, og så er den programmeret. Mulighed for varmt vand til te. Nu kan vi tage sådan en kop her, ind under her, og så vipper jeg den til bare herover, og så kører den varmt vand i. Hvis jeg eksempelvis, det kan også være, hvis man laver en americano, kan man også køre i der, man stopper den ved at køre den op i midterposition, og hvis jeg vil over steam, så kører den herover, så skal maskinen lige have lov til at varme en lille smule mere op i bøjleren, den skyder lige lidt vand ud her, og ja, så går den i gang, og så er det ellers bare at sætte panelsteameren, som den hedder på Garcia, ned i sin sådan der. Sådan der. Vi kunne faktisk godt lige hurtigt lave en mælkedrik. Det her er jo typisk maskiner til vores kunder, der rigtig godt kan lide espresso og kaffe, men også gerne måske vil have en mulighed for en gang, at man kunne lave en mælkedrik. Der vil den på Deluxen her være super nem. Den er også nem på de to andre maskiner, men der kræver det lige, at man selv steamer lidt mælk op. Vi kan lige prøve at sætte den her. Så tror jeg faktisk lige, vi laver en også på Navigilo. Den kunne vi i princippet godt sætte i gang her. Vi kan lige vise også her, mens den kører derovre, hvordan vi programmerer den. Vi sætter den op på fuld styrke. Jeg holder knappen ind her. Så vi kan ramme cirka samme niveau. Så skal jeg kigge her. Og så trykker jeg, når jeg når samme niveau. Ramme der.
Hvis jeg på min Navigi nu gerne vil have sige lidt mælk i, stiller den her. Trykker på mælkeknappen der. Altså gør den det bare automatisk, eller? Det gør den. Ja, den henter simpelthen mælken direkte op, og så stiger den ud her. Nu skulle jeg bare lige se lyset. Falder lige lidt dårligt, så gør vi lige sådan. Sådan der. Yes. Og her kan man høre, at pumpen går i gang lige for at hjælpe processen i gang. Spekulerer ind ved det hele. Jamen, det var Kasper, vores lærermand, der lige kom med på filmen her. Ja, det var fint. Ja. Så har vi en. Lægger rigtig der. Går på jern. Sætter ind her. Aktiverer min stiver. Flytter vi lige det glas lidt ind her. Og så skaber jeg rotation forhåbentlig hernede. Nu går den i gang. Samme princip. Den er udstyret med termobroiler. Fordel ved termobroileren. Kontra kedlen, de traditionelle kedler, er termobroilere, der væsentligt bruger til at varme op. Også når man skal stige. Hvem vil vælge med mælkeopsug, og hvem vil vælge med steamer kun? Jeg tror, at dem, med, der vælger med steamerne, er dem, der gerne selv vil stå og arbejde lidt med det. Der er også lidt teknik i det, der er lige så snart, man lige får øvet sig lidt. Så er vi ved at være, og nu kan jeg i hvert fald mærke, at den er rimelig varm. Sådan der. Slår jeg lige herned, lige for at få de luftbobler, der eventuelt må være i skummen ud. Og ellers så kan man så hælde over her. Og dem, der er rigtig dygtige, kan selvfølgelig holde det. Det er lidt svært med den her. Der skal vi nok over til automatisk. Men sådan der. Den ser god ud. Jeg tror, den er fantastisk, den der. Og ellers, med en våd klud, tør man lige steameren af her. Sådan der. Væsentligste forskel på bræren og Navigiloen er størrelsen. Den har lige lidt større vandtank, og lidt større grumsbeholder, og lidt større bøllebeholder. Samme kværn i, samme rygsystem. Her med rustfri front. Måske en lille smule mere eksklusivt. Her har vi med sortplast og sølvfarveplast. Men, og selvfølgelig højt justerbar for alle maskiner. Mulighed for, ligesom vi kender på de andre første maskiner. Tag grumsbeholderen ud, tag bryggeren ud. Skyl den under vand en gang om ugen. Så den lige ser pænt ud. Gør rent herinde i bryghuset. Og så er der bare klik bryggeren ind her. Bum den her. Og sådan der, så vi kører den. Ja, har du nogle spørgsmål, Ida? Jeg synes egentlig, jeg har stillet dem undervejs. Og ellers, hvis man gerne vil lave to kopper kaffe, så trykker man bare, man kan se, man har en kop her og to kopper her, så trykker man bare to gange efter hinanden, så blinker to koppen over, og så stiller man et kop ind under hver kaffeudløb, og så laver du to kopper. Det er og godt, hvis man er på gæster. Ja, lige præcis. Super. Ja. Yes. Jamen, altid. Lad os godt, så sige pænt farvel. Nu får du lov til endnu en gang at smage. Yes. Det er godt at være forsøgskanin på den måde. Og sætte det går. Pænt farvel. Ja. Hej.